Hornfisk. Dem elsker lystfiskerne. Og man kan fange dem rundt langs de danske kyster. Stort set hele august, september og oktober. Det er sådan, kommer lidt an på, hvor meget de har spist, hvor hurtigt de svømmer, hvor længe de er der. Men hornfisken kan man lave på flere måder. Den er faktisk så smart indrettet, så benene de er farvet helt grønne. Så hvis man tager den, så ligesom portionerer den ud i stykker, og så steger den helt på panden, ligesom man lavede ål i gamle dage, så bare sidder og knaver. Så kan man meget, meget nemt se benene, og så får man lidt mere smag ud af det. Ellers så kan man få den i filer, og det ser sådan ud. De er gode. Så tager man filen og lægger og putter nogle smørklatter i, og lader hakke persillen, klapper den sammen. Vender den i et pisket æg og i rasp, og så steger man den sådan med smørklatterne og persillen indeni. Så får man sådan en meget sprød udenpå og helt blød og saftig indeni. Hornfisk er fantastisk. Prøv det.